biokemiker. Jamen, hvorfor fanden kan man ikke forklare det? Pas. Men det er jo noget med nogle kæder, hvor man hægter noget af og sætter noget på, ikke? Biolog, biokemi. Ja, kemi, det må jeg... Det er den, vi ikke skal have i maden. De laver genteknologi, det er, hvad jeg tænker. Nu indadvendte folk, der bare tror, der har svaret på alt. Altså, biokemi er læren om livet, men det tager udgangspunkt i kemi, i de kemiske reaktioner, der sker for eksempel inde i en celle. Fascinationen af faget som sådan ligger i, at man beskriver det grundlæggende i livet, og man er i stand til at forklare ting, som man ikke var i stand til at forklare for bare kort tid siden. Kompleksiteten af liv, at det kan fungere, hvordan det fungerer, alle de forskellige elementer, der skal gå sammen, for at en celle overhovedet kan overleve, det er næsten ikke til at forstå. En biokemiker har værktøjet til i princippet at indgå i alle former for virksomheder og sammenhænge, som på en eller anden måde berører noget biologisk. Vi har forelæsninger, og så har vi eksaminatorietimer, som er klasseundervisning, og så har vi laboratorieøvelser. Det er et meget praktisk fag i princippet, biokemi. Så jeg undersøger en modelorganisme, som hedder Arabidopsis thaliana, og det, jeg undersøger den, det er dens immunforsvar. Det var den her, 35S. Den burde altså også have været meget mere susceptibel. Det er jo faktisk sådan, at selvom en plante er meget, meget forskellig fra et menneske, så er der nogle basale ting, der er helt ens. Så det vil sige, at man kan gå ind og undersøge en plante, man kan kigge på mus eller orme eller fluer, og så kan man lære at forstå noget, for eksempel om mennesket, eller om det helt basale i, hvad det er, liv er. Den er faktisk mere resistent. Ja. Og der er ikke nogen mennesker, som ikke på en eller anden måde kender en eller flere mennesker, som enten har været ramt eller er død af kræft. Hele ideen med biologisk kræftforskning her på Kræftens Bekæmpelse for eksempel, det er at beskrive og prøve at lære, hvad det er, der gør en kræft svulst eller en kræftcelle til en kræftcelle. Hvis man skal forstå et specifikt problem i en specifik kræftcelle, så bliver man nødt til at hive en masse af de værktøjer frem, som en biokemiker er rigtig god til. Gensplejsning er jo, at man manipulerer med arvematerialet i en celle. Og hvis vi som kræftforskere skal være i stand til at bekæmpe kræftceller, som jo har akkumuleret en masse ændringer i deres arvemateriale, så er vi også nødt til at bruge gensplejsning som værktøj. Der er mange, der har fordomme omkring genteknologi og gensplejsning. Men det er fuldstændig normalt at bruge i et laboratorium og blevet brugt i årevis. Og det er nødvendigt for at undersøge biokemien og for at udvikle lægemidler på den måde, som vi gør det i dag. Hvis vi med noget, vi kan gøre, kan hæmme kræftcellers vækst, jamen så har vi måske fundet et hint til, hvordan det er, man også kunne gøre det i en biologisk kontekst inden for på en patient i en tumor, for eksempel. Jeg kan godt lide det element af det, som hedder, at man prøver at finde noget nyt. Altså, man undersøger et nyt hjørne af verdenskortet. Det, som driver mig som forsker, det er at få lov til at være med til at beskrive noget, som ingen andre har beskrevet.